Vi kan bruge den her til at lynhurtigt. Uh-oh. Åh, han er her igen. Han kommer efter dig nu, bare lidt så du ved det. Åh, jeg rammer ham med min rotorblad. Ja, han kommer og smadrer det nu. Var det en luxurious jet, eller hvad? Yeah. Okay, fedt nok. Ja, jeg prøver. Kan jeg bare flyve væk i den der? Åh, jeg fik ham! Det med min propeller! Yes, I'm ready, okay? Beep, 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 beep. I place coordinates now. Uh-oh. Jeg kan se missilen bag os, jeg kan se den! No! Du er begyndt at flyve tilbage! Nej! Du, nu skal vi... Hvordan flyver jeg opad? Åh, dude, der er langt ind. Ja, især i det her sand, hvor vi løb. Hvad? Nej, han skyder os! Ja, han snipede mig! What? What? Why? Goddammit! Fucking keder sig! Det gør han virkelig. Ja. Fuck. Han er der lige lidt. Han er klar til kassen. Nej. Det gør han mig ikke. Nej. Fuck. Jeg platser deres dæk. Ha. Jeg platser deres dæk. Det ser virkelig ud som om du glitcher fra sådan noget hele tiden. Men har du slag politi efter dig? Nej. Hvad? Nej. Ah! Løk! Stop! Stop for satan! Lad mig komme op uden at du prøver at dræbe mig. Ah, shit, jeg falder ned. Ah! Okay. Hvis du liv er det. Nej, eller jo, jeg mistede det halve af mit liv. Oh! Er du klar? Ja. Åh! Okay, sidste gang. Ja. Nej! Lykke! Fuck af, din fucking idiot. Det er så skat, ikke? Ja. Okay, lad os se, hvad jeg gør her. Nej! Okay, lad os komme videre. Næste sted. Hvad? Oh! Wow, jeg fløj langt, dude. Kører du ud over der? Nej, jeg kører lige her. Ja, det er også der, jeg spørger. Ja, jeg har det helt okay. Tag flyvehoppet med mig. Okay, pas på, der er sådan nogle ting oppe i toppen af dem her. Dem vil jeg holde stik op i. Og den, let's do this. Ej, Lyk. Det er fucking svin. Du skulle aldrig have nævnt det. Lyk! Jeg har ikke så meget HP tilbage, det er godt, du er en paramedic. Husk, du må ikke bruge 5 for mig. Wow, så drejer du. Du er så fucking smart, dude. Ej! Så drejer du! Det er dig, der dræbte mig. Pis. Dude, der er en, der prøver at skyde os ned. Ja, jeg skal med, jeg kommer. Det er godt, at det kan ramme noget. Ind! Lyk ind! Ind, lyk! Ja! Hvorfor gik du ikke ind? Ja, hvis han kom ud, er han fucked. Hold venstre. Nå, okay. Fuck, vi flyver langsomt. Nej, vi er ved at lande. Nej, bliv ved med at holde fart inden. Det er bare mod. Motor gik bare i stå, ikke andet. Pis. Lol, han dræbte os begge. Lol. Nå, men så må vi tage en bil derhen, jo. Jeg får det. Det er sådan, man stopper biler. Ja, det er sådan. Lyk, kom herop.
Jeg svæver, det er sjovt heroppe, Luke! Ah, ah, okay, jeg falder ned. Jeg tror, jeg bare tager vejen. Jeg tror bare, jeg tager motorcyklen. Den her? Det gør du ikke. Shit, sorry, dude. Ja, ah, du er god. Ja, ah, du er god. Vend lige på mig, vend lige på mig. Ja, ah, du er pisse god. Okay, jeg venter, jeg venter. Det er 100 cops mod kun fists. I will fuck you up. I'll fuck you all up. Åh, der er mange her cops, holy fuck. Okay. Ja. Jeg skal bare have en kontrol ind, ikke? Vi ses. Jo, vi ses dernede. Vi ses. Åh, det ser fedt ud. jeg kan ikke fuck den. Åh, nej. Stabiliser den, Lyk. Stabiliser den. Ja. Hvad? Overlevede du? Jeg overlevede i sig. Badass. Yep. Flyvende bil, som også er en helikopter. Tilfældigvis. Okay. Hvad er din last prayers? Jeg håber, jeg laver 2 saltoer og lander uden at dø. Super. Det der med at dø, det kommer du nok til, fordi det er ret højt, det her. Ja, det er forholdsvis højt. Okay, så til, når du og skal tage godt. Og begynder vi også at se skyerne og sådan noget, og så bliver det bare alt sammen bedre, og så... Ah, nej, nej! Okay. Du har 1. Ja. Og jeg har næsten 2. Halvanden. 2! Åh, shit. Åh, den er svær at stabilisere. Hvordan landte du? Hvor landte du henne? Okay. Jeg overlever så meget. Yep, overlevet. Åh, shit, det var fedt. Åh, shit, de er efter os nu. Jeg deadshot dig. Altså, jeg lige... Dude, jeg kan næsten lande på din bil med min fucking... Jeg paraglider lige ved siden af dig. Fuck, hvor cool. Lol. Nej, hvor lander du? Jeg ved det ikke. Pis. Nej, jeg sprang ned i luften. Ja. Fuck. Okay, jeg skal skynde mig rimelig fucking meget nu. Nej. Åh nej, der kommer bilerne. Nej. Please. Hold dig liv, bro. Ja, de står bare skudt efter mig lige nu. Jeg kommer lige om lidt. Nej. Bro. Jeg prøver. Stay alive. Nej. De har skudt jetflyet nok til, at det begynder at gå i stå lige så stille. Men jeg fik jetflyet. Okay. Er du klar? Det er sådan her, man gør det. Det er sådan her, man fucking gør det! Du kan ikke selv finde ud af det. Jo, jeg har gjort det masser af gange, jeg svær af. Ja, jeg gør det på den her. Easy. Nej, vi kan ikke... Okay, jeg bliver nødt til at hoppe af den der så. Hvorfor? Jeg kommer op til dig. Nå. Ah, pis. Jeg prøver til dig at hoppe ind i det. Du, skal vi hoppe af? Åh, ja. Woo! Nej, hvad? Hoppede vi ikke af? Jeg hoppede af. Jeg fandt et item. Parachute. Jeg er i gang med at falde ned af strømmen. Nej, han droppede parachuten. Nå, no, jeg er død! Nej, oh shit! Oh. Lol, what the fuck? Hvad sker der? Jeg er op igen. Okay. Der er sådan en heli på vej. Den der fortjente du. Kan jeg havde ikke lige regnet med, at du var død, men du fortjente... LOL, du sidder stadig! Du sidder stadig fast. Så fucking sjovt ud. Du, nu er jeg pisse langt, ikke? Seriøst, der er mange cops her. Ja, det er så. Er de efter dig nu? Ja, de er efter mig. Åh! Politiet går til den. Ja. Hey, Lurk. Hør jeg? Tardo, kom herud! Hvorfor? Tardo! Hvad er det ikke om det? Hej! Hej, Lyk! Hej! Nå, skal vi vente på en lift? Svin! Fuck dig, Lyk!
Åh, oh, hvor er du et svin. Åh, oh, det er så godt. Fuck, du er et svin, man. Hvor er det så godt. Fucking røvhul.